Der er meget at tænke på, når en familie skal skifte bolig. For det er jo ikke bare et hjem, man flytter fra. Tag nybolig med på råd fra starten. Så er du i det mindste sikker på en ordentlig handel. Det er rigtigt nok. Jo større mand, jo større baby. Godt, vi har Kleenex lommetørklæder. Kleenex balsam. Et farvel til røde næser. Hvis du lader dit hjerte bestemme, se det nye design og prøv den nye Common Rail motor. Kom til premiere 19. og 20. januar hos din Ford-forhandler. Kender du det? Du har det fint, du har ikke røget hele dagen, og så pludselig er der noget, der trækker i dig. Så er det nu, du skal vælge våben. Slå cigaretterne en efter en. Nicorette plaster fordobler dine chancer. Nå, så er der en rot i fælden. Mærk! Uden at prale, det er hej. Hej, hej, det er Bansen. Hvor bliver du af, vi skulle mødes under uret? Jamen, klar, klar, jeg står jo også under uret. Gør du det? Ja, og der har jeg stået længe, hvis du spørger mig. Nå, nej. Nej. Nå, men så må vi jo bare se, om vi kan finde en anden, så vi kan nå det næste. Jamen, det næste går altså først til frokost. Nej, de går altså til Aarhus hele tiden. Ja, ja, klokken slår, tiden går. Det næste, der går altså til Rønne. Undskyld, hej, hvor står du henne? Jamen, jeg står under uret! Nu er der mere end dobbelt så mange forbindelser mellem København, Odense og Aarhus med Intercity og Intercity Lyn. Har du et forkølelsesår, skal du ikke skjule dig. Du skal hellere bruge Sovir. Sovir virker både ved prikken og ved blære. Sovir giver dig smilet tilbage. Nu er det nye katalog fra Spis kommet. Ring og bestil det på telefon 33 48 48 34. Undskyld, de måtte vente, men deres værelse er klar nu. Tag et skrabespil fra Dansk Tipstjeneste. Et hyggeligt dobbeltværelse på tredje etage. Ja, ja. Det kan hurtigt blive en sjovere dag. Er du nu sikker på, at det var et dobbeltværelse, jeg bestilte? Hvad var? Nej, det var da suiten. Var det ikke? Ja, var det ikke? Bogstavet, vi har gjort ventetid til hyggetid, I kan vinde op til 600.000. Og med det nye bonusord er der ekstra chance for gevinst. Jeg tror så godt, det var kongesviden. Bogstavjagt. Det kan hurtigt blive en sjovere dag. Skat. Er det
ikke bare den bedste ferie, vi nogensinde har haft? Så skal du bare se næste gang, vi skal afsted. Ja, min mor, hun glæder sig også rigtig meget. Bestil Apollos spændende Grækenlandskatalog på 33 48 41 02. Stop. Den der. 500.000? Ja, det er til vinderne bare på til 3, ikke? Så. I 100 kroner? Det er fint. Okay. Værsgo. Tak skal du have. Og fortsat god dag. Ja, lige måde. Hej. Hej. Alex Nyborg Madsen åbner baren torsdag den 17. januar.